Palliativ pleje: en gennemgang gennem Else Møllers historie. Når vi hører ordet palliation, tænker mange instinktivt på de allersidste timer af livet. Men palliation er meget mere end det. Det er en helhedsorienteret indsats, der træder i kraft i det øjeblik, et menneske får konstateret en uhelbredelig og livstruende sygdom. Begrebet betyder egentlig at lindre. Det handler om at flytte fokus fra at helbrede til at leve med højst mulig livskvalitet. Vi arbejder med 4 dimensioner: den fysiske, den psykiske, den sociale og den åndelige. Det betyder, at vi ikke kun ser på smerter i kroppen, men også på angsten i sindet, rollerne i familien og de store spørgsmål om livets mening. For at gøre teorien levende vil jeg fortælle jer om Else Møller på 76 år. Else er enke og har boet alene i et lille rækkehus, siden hun mistede sin mand for 8 år siden. Hun har 2 børn, en datter tæt på og en søn i Jylland. Tidligere var Else den stærke, hende der holdt styr på haven, sit håndarbejde og sin familie. Men nu er alt forandret. Else har fået konstateret uhelbredelig lungekræft med spredning. Når vi ser på Else, ser vi en spinkel kvinde, der er blevet bleg og tør i huden. Hun har blålige skygger under øjnene, et tegn på, at hendes krop kæmper for at få ilt nok. Hendes verden er skrumpet ind til lænestolen ved vinduet, hvor rollatoren og medicinen altid er inden for rækkevidde. Faserne i palliativ pleje. Den tidlige fase. I den første tid efter diagnose er Else i det, vi kalder den tidlige palliative fase. Her lever hun stadig i chok. Hun siger selv: "Jeg ved godt, det ikke kan helbredes, men jeg er ikke klar til at dø." Som social- og sundhedsassistenter bruger vi her de 6 S'er til at skabe struktur. Vi arbejder med hendes symptomlindring, så hendes åndenød ikke overtager hverdagen. Vi vægter hendes selvbestemmelse, så hun stadig bestemmer, hvordan hun skal op og hvad hun skal have på. Det handler om at bevare hendes selvbillede og værdighed, så hun ikke mister sig selv i rollen som syg. Vi støtter hendes sociale relationer, især til datteren, som har svært ved at tale om døden, og vi sikrer, at der er sammenhæng og mening i den hjælp, hun modtager. Den sene fase, når sygdommen vinder terræn. Efterhånden som månederne går, bevæger Else sig ind i den sene fase. Kræften spreder sig, og al behandling, der skulle bremse sygdommen, stopper. Nu handler alt om lindring. Her ser vi tydeligt sorgens og krisens mekanismer. Else pendulerer i sin sorg. Nogle gange er hun i det tabsorienterede spor, hvor hun græder og er bange for at være en belastning for sine børn. Andre gange flygter hun ind i det restaurerede spor, hvor hun taler om børnebørnene eller mindes sin mand for at få en pause fra det tunge. Hendes datter forsøger at holde modet oppe og undgår ordet død, hvilket skaber en ensomhed for Else, fordi hun ikke kan dele sin angst med sine nærmeste. Her er vores rolle at være den, der tør lytte og rumme de svære følelser. Den terminale fase. Livets afslutning og omsorg. Til sidst, når Else er i den terminale fase, vurderer lægen, at der kun er dage eller uger tilbage. Else er nu helt svækket og sengeliggende. Hendes krop begynder at lukke ned. Hænderne bliver kolde, urinen aftager, og hendes vejrtrækning bliver mere uregelmæssig og overfladisk. I denne fase skifter vores plejekarakter. Vi udfører intensiv mundpleje for at lindre tørhed, og vi leger hende med puder for at lette hendes åndedræt. Det vigtigste her er nærvær. Vi handler ud fra nærhedsetikken. Vi er der for Else som det menneske hun er. Der opstår ofte et etisk dilemma her. Else vil gerne dø hjemme, men datteren er bange for at have hende på hospitalet. Datteren er bange og vil gerne have hende på hospitalet. Her skal vi som social- og sundhedsassistenter bygge en bro, skabe tryghed og sikre, at Elses ønske om en værdig død bliver respekteret.
Når et menneske som Else får at vide, at hun skal dø, udløser det en livskrise. Ifølge psykologen Johan Cullberg gennemgår mennesket 4 faser, og dem ser vi tydeligt hos Else og hendes datter. Chokfasen. Lige da Else fik diagnosen, reagerede hun med lammelse. Selvom hun hørte ordene, forstod hun dem ikke helt. Det er her, man føler, man befinder sig i en glasklokke. Som social- og sundhedsassistenterne er vores vigtigste opgave her bare at være til stede, skabe ro og sørge for, at hun ikke er alene. Efter chokket kommer reaktionen. Det er her, Else begynder at sige, jeg er ikke klar til at dø. Hun føler vrede, dyb angst og frustration over at miste kontrollen. Det er en kaotisk tid, hvor forsvarsmekanismerne er på overarbejde. Her skal vi som fagpersoner være beholdere for hendes følelser. Vi skal kunne tåle hendes gråd og hendes vrede uden at tage det personligt. Efterhånden som ugerne går, bevæger Else sig ind i bearbejdningsfasen. Her begynder hun at se virkeligheden i øjnene. Hun begynder at planlægge, tale om fremtiden og forholde sig til, at hun ikke skal være her mere. Det er her, de gode samtaler om livshistorien ofte opstår, og hvor vi kan hjælpe hende med at finde mening i den sidste tid. Til sidst når Else en form for indre accept. Hun ved, at livet er anderledes nu, og at det snart slutter, men hun finder ro i det. Hun fokuserer på at få sagt ordentligt farvel. Det betyder ikke, at hun er glad for at skulle dø, men at hun er landet i sin nye virkelighed, som er nyorienteringsfasen. At hun er kommet i nyorienteringsfasen. Som social- og sundhedsassistenter har vi 7 centrale kompetenceroller i palliation. Professionel og praktisk, at vi udfører lindrende pleje, for eksempel mundpleje og lejring, og kommunikation, at vi taler om de svære emner og lytter aktivt, at vi formidler observationer til sygeplejersker og læger, og at vi støtter Else i at mestre tabet af funktionsevne. Lovgivning. Vi har 2 hovedlove, som rammesætter indsatsen. Sundhedsloven, som sikrer Elses ret til selvbestemmelse, medinddragelse og retten til symptomlindring, selv hvis det fremskynder døden. Og serviceloven, som giver mulighed for plejevederlag til datteren, og terminalerklæring, som sikrer gratis medicin og hjælpemidler. Elses rejse viser os, at palliation ikke er en passiv venten på døden. Det er en aktiv indsats for at gøre den sidste tid så levende og smertefri som muligt. Som assistenter er vi de gennemgående personer i Elses forløb. Vi er dem, der holder i hånden, når angsten kommer, og dem, der sikrer, at de sidste kapitler i hendes liv bliver skrevet med respekt og værdighed. For som Else mindede os om, hun var ikke klar til at dø, men hun var klar til at blive mødt som det hele menneske, hun altid har været.